Det er en sensommertur. Vi har tre ture om året i KDY Cruising udvalg. Det er en forårstur, en sommertur og så en sensommertur. Og ved tredje år har vi det, der hedder en vikingetur. Det er de fire skandinaviske lande, der på skift afholder et vikingetræf. Og næste år, der er det jo i Finland, Helsinki Force. Så det bliver rigtig spændende. Jo, men det her, det hedder en Phantom 42. Og det er jo ret interessant båd. Ja, den er 27 år gammel, og så lang tid har jeg haft den. Men for 8-29 år siden, der blev de støbt. Det var et selvbyggerprojekt, hvor vi støbte 40-20 af dem op i Herringløse, hvor vi gik i gang 40-20 mennesker og støbte hver vores båd. Og så efterfølgende solgte vi formene til Jylland, og der blev der yderligere støbt 15-17 stykker. Den er 42 fod, og den er så stærkt bygget, så den er godkendt den norske Veritas til sejlads på alle have. Den er en rigtig god båd. Skal man være velhavende for at have en båd? Nej, det skal man ikke. Altså, det afhænger, hvad ens behov er, og hvad man ønsker med sin båd. Ikke? Det er jo klart, det er jo ligesom med biler. De findes i alle prisklasser. Men man kan jo godt blive en glad bilejer for 50-60.000, hvis man køber en brugt bil. Ikke? Det samme er det med båden. Det afhænger, hvad det er, man vil med sit skib. KDY's fornemste formål, det er jo at fremme sejlsporten. Det er alt form for fritidssejlads. Det er motorbåde, det er motorsejler, det er, ja, name it. Det er alt, hvad der kan bevæge sig på havet, ikke? Okay. Som man til lyst sejlads, ikke? Så hvad synes I om, at Københavns Kommune har til hensigt at placere 6 broer på Christianshavn og over Inderhavnen? Hvordan tror du, det kommer til at påvirke sejlmiljøet? Jamen det vil være, jamen altså, det, jeg tager næsten ikke tænkt tanken færdig, fordi det er forfærdeligt for os sejlere, og ikke kan få lov at sejle ind til vores hovedstad. Der er jo snart lukket fuldstændig ind i Københavns Havn. Det er ligesom, man glemmer byens navn. Det er altså en havn, og jeg vil da mene, at for borgerne, der er det jo en del af livet at bo i København, at der er skibe i kanaler og alle de der miljøer. Så ikke nok med, at det er forfærdeligt for sejlerne, men det er sandeligt også forfærdeligt for borgerne, at de ikke har det miljø omkring deres huse med sejlere, med master osv. Det bliver lukket, simpelthen. Og det er ikke det samme at så lave en eller anden smart havn ude syd for prøvestenen. Det erstatter ikke Københavns Havn. Så det vil vi være meget kede af i sejlerkredsen, at man lægger broer over. Det vil være meget, meget kedeligt. Altså, man vil ikke få nogen udenlandske sejlere ind i området mere. For det er ikke motorbåde, der kommer af udenlandske sejlere. Det er sejlbåde, der kommer fra Norge. Ja, fra hele Europa. Og de går jo ind i Christianshavns kanal. Altså, man kan jo se det her i Københavns Havn. I kan jo bare tage ud i Sydhavnen. Hele Sydhavnen, det er jo kun motorbåde, der ligger her. Der er over på den anden side af Sjællandsbroen, er der også efterhånden kun motorbåde tilbage. Der er ikke så mange sejlbåde, fordi der har den store bro mellem Avedøre og Holme, den har jo gjort, at det ikke er store sejlbåde, der kan sejle ind i de havne mere. Jeg synes ikke, det er gennemtænkt nok. Altså, man tager ikke hensyn nok til borgerne. Det kan sørge, om der ikke nytte noget, at det bare er cyklisterne, det drejer sig om. Det kan jeg slet ikke forstå. Og derhen, hvor den ligger, der er jo ikke nogen videre cyklister hen i den ende. De kommer jo trods alt ud fra Amager, og det kan man jo se nede i Torvegade om morgenen.
huske, at jeg engang sejlede gennem Amsterdam, hvor man som sejlbåd kan sejle hele vejen igennem. Det er trods alt en hovedstad, man passerer hele vejen igennem. Og der tager man meget, meget hensyn til den sejlende, fordi det er så stor en del af det miljø i Amsterdam. Så det er da i hvert fald noget, man kan lære af, at man skal passe på, hvad man gør.